Ja, og den sidste video her på den liste, hvordan sletter man hele programmet fra maskinhukommelse. Hvis man tænker, at man har lavet flere programmer med samme navn, og så skal man helst slette alt det i maskinen, man skal have den nyeste fra computeren. Jamen så har I mulighed til at gå tilbage, der hvor jeg sagde, alt der foregår i edit, det er noget med, at man indlæser programmet, sletter programmet, ændrer programmets navn osv. osv. Så har I enten mulighed at sige, at I vil ændre navnet her på den her, eller at I kan ligesom bruge funktion, der hedder slet, og så spørger den, er du sikker på, I skal være sikker på, hvor I er henne. Hvis I gør det samme funktion under USB, jamen så sletter I programmet fra USB, men hvis det er programmet fra maskinhukommelse, så skal det stå MDI her, og så starter den, er du sikker på, at du vil slette, så siger jeg ja, og så programmet fra maskinhukommelse er slettet. Det eneste, I skal være opmærksom på, den er stadigvæk aktiv inde i som vores hovedprogram på skærmen, men den findes ikke i maskinens hukommelse. Jamen det var den måde, at man kan enten slette et program eller ændre navn på det. Jamen det var det hele for den her gang med hensyn til checkliste til D4.